Jeg vil bare have, hele verden skal vide det. Jeg vil være her hos dig. Jeg ved ikke, hvad der er galt med mig. Ja, tak. Freja, vil du ikke lige række mig syltetøj? Nej, det gider jeg ikke. Giv mig noget syltetøj. Det er sgu da for barnligt, altså. Hvem er det, der er barnligt? Du render og udspionerer ind gennem din nabos vinduer, altså. Hvor gammel er lige du er? 44. Hvis du også lidt for gammel til at rende og spionere, er du ikke? Altså, hvad sidder du og griner af? Du er jo totalt teenageagtig. Hvad mener du? Hvor pinligt tror du ikke, der er at have en mor, der render rundt på rollerskates og hjelm og knæbeskytter og alt muligt? Der vil jeg altså give Freja ret. Det er sgu da lidt patetisk. Altså, hold da op. Hvad er det her for noget aldersfascisme? Hvad bliver det næste? Skal du være med i Idols eller et eller andet? Ja, vi kunne da melde os sammen, så kunne du rigtig give den gas på din guitar. Giv mig noget syltetøj, for fanden. Nej, jeg gider. Hvis man så os to opfra lige nu, så ville vi ligne 2 kartofler i vand. Ja, eller et gammelt kærestepar. Det er egentlig ret vildt, Hvad? at vi har kendt hinanden i så lang tid. Jeg kan huske første gang, jeg så dig. Da jeg lige var flyttet ind i huset. Du står fuldstændig printet på min nethinde. Det gør du også på min. Du ligner stadig dig selv for den gang. Hvad mener du? Du er selvfølgelig blevet ældre, men du er stadig den samme. Det synes jeg altså ikke er. Jo, altså... Hvis man skal leve et helt liv sammen, så skal man ligesom også passe sammen hele livet. Hvordan kan du egentlig vide, at vi skal være kærester hele livet? Freja, jeg tror du, vi skal være sammen resten af livet? Jo, men... Jo, Du forstår godt, hvad jeg mener. ja, men jeg er ikke enig. Hvad mener du? At man ikke forandrer sig. Jeg behøver heller ikke være enige om alt. Nej. Det er du ret i. Det bliver lidt kedeligt. Vi kan være enige om at være helt vildt uenige. Og have det skide sjovt alligevel. Simon, lad nu være. Lad nu være. Freja, se. Freja, lille skat. Freja! Freja? Skal du ikke om ting her? Freja! Freja? Freja, det er Dr. Wallin. Kan du høre, hvad jeg siger? Jeg elsker. Far, mig vil jeg lige her. Lille skat. Lille Freja, skat. Vi skal lige have dig til at prøve at drikke. Se om du kan drikke lidt af det her. Bare læg dig ned igen. Freja, hvordan har du det? Det er træt. Ja, det er klart. Det har også været en ordentlig omgang. Nu skal det hele nok gå, ikke?
Jeg er straks tilbage. Jeg elsker dig så. I er så latterlige. Hvis man ikke lige gør præcis, som I synes, så er man ingenting værd. I holder andre mennesker nede. I træder på alt det, som ikke lever op til jeres høje krav. Nå, jeg synes nu, vi er meget rummelige. Nej, ja, I lever i en stor papkasse med låg. Altså, hvis du har lyst til at være lidt alene, så vil jeg gerne give dig et hotelværelse. Tror du selv, jeg vil have jeres latterlige penge? I fatter jo ingenting. I er blevet så snot indskrænket, at jeg ikke engang længere kender mine egne forældre. I er nogle fascistsvin. Må du være sådan, skal du ikke tale til hverken din mor eller mig. Kan du forstå det? Ved du hvad? Nikolaj, han vil ikke se mig mere på grund af jer. I er kraftedeme så lede.